Jarl, du har lige været på udvekslingstur til Spanien. Ja. Hvad fik dig til at tage afsted? Jamen, det var egentlig meget let at tage beslutningen. Det var for ligesom at prøve noget nyt. Kia har sådan en venskabsskole nede i Spanien, og jeg har aldrig været i Spanien. Så jeg så det som en rigtig god mulighed for os at komme afsted, også for at samle inspiration, altså få ny input og være et helt nyt miljø. Det er en helt anderledes skole, der er dernede. Det er en kunstskole, så det er mere, man kommer mere tilbage til back to basic, hvor man mere har materialer mellem hænderne. Men der er også mulighed for os, og de har også gode computerfaciliteter og så videre. Men det var bare, det var egentlig ret let at tage beslutningen. Så hvad fik du ud af det, synes du? Jeg fik masser af ny inspiration og masser af ny viden og mødte en masse dygtige, talentfulde kunstnere og studerende nede på skolen i Spanien. Og så der er masser af inspiration at hente. Også efter skoletid, hvor der er museum, og vi besøgte blandt andet Madrid og besøgte verdens største udstilling for contemporary art, som fyldte 3 billedcenter. Så der var masser af ting. Også, vi besøgte også små byer i Spanien. Der var karneval og skete en masse omkring os. Blev det fuldstændig problemfrit? Ja, det gør det jo, fordi det er Kias venskabsskole, så der er en rigtig god kontakt til den. Kia kender rektoren rigtig godt, og han tager rigtig godt imod internationale studerende, så det hele var bare klappet og klart, og gratis kost og logi, og jeg ved ikke tænke på så meget andet. Fra mandag til fredag. I weekenden, der kan man ikke bo på skolehjemmet, men det gør ikke så meget, for der må man også godt ud og se andre byer. Vi var jo blandt andet i La Coruña og Madrid, som sagt, og så tog vi også til Porto. Så det var let. Så det er noget, du vil anbefale andre? Ja. Hvis andre får muligheden, så synes jeg helt klart, at de skal sige ja til det. Jeg er helt vild med Spanien. Godt. Tak.